Hej, jeg er Jan fra Learn by Jan. Jeg vil gerne fortælle dig, at jeg har lavet en online side, hvor du kan lære en masse spændende ting. Til daglig, der arbejder jeg som hypnotisør. Jeg har 2 klinikker i Næstved og Gladsaxe, hypnosejan.dk. Og udover dem, der driver jeg en fysisk hypnoseskole, hvor jeg uddanner mange dygtige terapeuter. Den hedder Næstved Hypnoseskole.dk. Men nu har jeg udvidet med medlemssiden learnbyjan.com, hvor du kan lære online, når du har tid. Derinde der kan du lytte til hypnose-lydfiler, der er spændende e-bøger, der er kurser i personlig udvikling, og der er mulighed for, at du kan lære at heale på en helt unik måde. Jeg kan også tilbyde dig en basis hypnoseuddannelse, hvis du kunne tænke dig at blive terapeut og arbejde med andre mennesker. Jeg udvikler hele tiden på min online side, men du kan jo starte med at gå ind og slappe af til en dejlig afstressende lydfil, der kan få dig ind i en dejlig afslappet tilstand. Alt jeg lærer dig lever op til de krav og forventninger, som der bliver stillet på et internationalt niveau. Derfor vil du også opleve, at du på mine kurser og uddannelser får certifikat på, at du har bestået og gennemgået dem. Jeg lærer dig kun ting, der virker, så du kan hjælpe dig selv og andre. Mine online kurser og uddannelser, dem får du fuld support på. Så hvis du får brug for hjælp eller vil spørge mig om noget undervejs, så kontakter du mig bare på supporten. Jeg har mange 100 timers uddannelse og 20 års erfaring bag mig, fra da jeg startede i sin tid i at hjælpe mennesker til at få det fysisk og psykisk bedre. Og jeg håber, at du har fået lyst til at melde dig ind på min side learnbyjan.com. Det er gratis at blive medlem, og det vil glæde mig rigtig meget at se dig derinde.